Hej Mads, nu står vi her i Oslo Lufthavn på vej til Montenegro. Du har lige skrevet under en ny kontrakt med KOI, et år. Tillykke med det. Mange tak, det er jeg meget glad for. Ja, og hvad har gjort, så du skrev under igen med KOI? Jamen, vi har haft et godt forløb omkring samtale, og så har jeg haft en god snak med Mitchell, og jeg synes, det var rigtigt at forlænge, og så det er jeg glad for. Ja, hvad kan du sige om din tid her det første år med KOI? Jeg har kun været her i 6 måneder, men jeg har følt mig godt tilpas her, og folk har taget godt imod mig, og synes, jeg er faldet godt ind i gruppen, og glad for al den spilletid, jeg har fået, og glad for, at det er gået godt med skader, hvilket har været det første prioritet for mit vedkommende. Ja, hvordan kan det være, at du ikke har været skadet i år? Ja, det ved jeg ikke. Sikkert spørger Elisabeth om mig. Jeg ved ikke. Jeg har måske været lidt mere heldig, og jeg ved ikke. Passer lidt bedre på. Jamen, det er bare godt. Nu står en kamp i Conference League. Hvad tænker du om den kamp? Ja, jeg tænker, det bliver spændende. Jeg håber, at vi går ned og får et godt resultat med hjem til færgerne. Jamen, det håber vi også. Held og lykke. Mange tak.